Det bedste ved forløbet var, der er faktisk rigtig mange ting, så det er svært bare at nævne én ting. Men først og fremmest, så synes jeg, man har fået sådan et super godt helikopterview på, hvad man egentlig skal vide. Fordi det er så ufatteligt komplekst, og der er så meget lovgivning og så meget andet. Så det der view over, hvad er det egentlig, du skal vide, det synes jeg var rigtig vigtigt. Så synes jeg, det er rigtig vigtigt, at man egentlig forstår problemstillingerne væsentligt mere i dybden, så man egentlig kan deltage i en dialog på en meget mere kvalificeret måde. Og så endelig synes jeg, at det er jo, man kan sige, at SG er jo ligesom, der er jo 2 halvdele i det. Der er jo hele det der governance og regulering og alt det. Det har man fået kendskab til, men det mest interessante for mig har været hele den anden spilleplade. Hvordan kan vi egentlig bruge det her positivt som en innovationskraft i virksomhederne? Hvordan kan vi kigge på vores værdikæde og finde ud af, hvorhen kan vi optimere, så vi står stærkere på den grønne agenda til fordel for os, vores konkurrencekraft og i forhold til planeten. Og det synes jeg har været enormt motiverende, og det giver mig et kæmpe drive for at skulle ud og arbejde med det bagefter. Jeg synes, jeg kan bruge rigtig meget af det, jeg lærer på uddannelsen. For det første kan jeg bruge det til min egen virksomhed, som er en strategivirksomhed. Og for det andet kan jeg bruge det i bestyrelsesøjemed. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at alle, der sidder i danske bestyrelser, har indblik i det her. Og der vil jeg opfordre alle, som sidder i en bestyrelse, udover at man tager en bestyrelsesuddannelse, så synes jeg også helt klart, at man skal sætte det her kursus, eller et kortere forløb af det. Men man kan ikke sidde i en dansk bestyrelse i dag, uden at man ikke har et indblik i den her agenda. Altså, uddannelsen leder 100% op til mine forventninger, og mere til, vil jeg sige. Det er super gode foredragsholdere. Altså, de har jo også en hel dag. De emner, vi kommer forbi, dækker pladen virkelig, virkelig godt. Altså, så det er både lovgivning, men det er også alt det, vi kan gøre. Samtidig med, at du får den der urgency, for nu skal vi gøre noget. Og den drivkraft har det helt klart givet mig.